Hej og velkommen tilbage. Nu vil jeg spille lidt videre. Jeg glemte jo selvfølgelig en ting i det. Det lykkedes for protestanten at erobre et område, så skal protestanten selvfølgelig trække et kort. Og jeg tror, vi tager... Hvor mange kort har vi på hånden? Vi har to. Jeg tror, vi tager en af dem her, som kan give os flere kort. Hvad siger den? Et blodet til digt. Okay, man kan smide det antal kort, man har lyst til fra sin hånd, og så kan man trække nogle andre. Jeg havde troet, det var sådan noget, hvor man fik flere kort på hånden, men okay. Vi kigger engang. Er der nogen af dem, vi har lyst til at smide ud? Den gider vi faktisk ikke at have. Nej. Den handler om sådan noget med at flytte rundt på den her token her. Så nu trækker vi bare et andet, så har vi dem. Sådan der. Nå. Sådan der. Så er det katolikkens tur. Og lad os se en gang. Hvad har vi at gøre med her? Konvertere et område til på adelig side, og kommer til et på den dominerende side. Så hvis vi begynder, hvad skal vi prøve at gå efter? Altså man kunne godt gå efter hernede i Vestfalia her, fordi der har vi jo en del der. Det kunne godt være, at vi så småt skulle begynde at gå efter det. Men jeg er lidt i tvivl om det, ikke vil være rart at få i hvert fald lige mindst et kort mere, så man ligesom kan stå imod med det. Det tror jeg faktisk lige, vi gør. Så vi tager lige et kort mere. Okay, det var fint. Også fordi vi kan jo smide kort, og så kan vi trække to andre. Så det vil jo være rigtig godt. Selv hvis det er et dårligt kort, så er det et godt kort for os. Så er det protestantens tur. Nå, men han er jo nærmest i blodrus her. Konverter et område på den dominerende side, og så kan man skifte den her fra to til den svage side et eller andet sted. Det kan man jo ikke rigtig bruge til noget. Jeg tror, vi trækker simpelthen bare et kort. Så har vi et kort mere. Så er det katolikkens tur her. Hvad gør vi så? Jeg tror, at vi gør det, at vi siger, at vi den her pave Leo den 10. dør, og så kan man rykke rundt på de her gule herude. Det gider vi ikke bruge til noget, så vi smider den, og så fordi at vi har vores Sacred Act her, så kan vi trække to kort. Så nu begynder vi at få lidt flere kort op her. Så er det protestantens tur. Han gider ikke vente længere. Nu skal der ske noget. Så han siger, konvertere et enkelt område på den dominerende side. Lad os se en gang. Hvad kunne det være for et sted, vi gerne ville? Vi har to. Vi har den her allerede. Det kunne godt være, vi skulle... Skal vi prøve at tage den her, tror jeg, vi siger. Vi koster den her. Han er ved at tage hernede. Skal vi kæmpe lidt om den? Hvis nu ligger den der. Der, sådan der, på den dominerende side. Skubber man den her ind op også. Sådan der, så gør vi det. Mm-hmm. Så nu prøver vi at se, om vi kan få taget, Ubersaksen her. Det kunne godt være, at vi var heldige, vi kunne det. Så er det katolikken. Han har sådan en træk 3 kort. Men hvis han spiller den, så får han 6 kort, og det er jo lidt for mange. Ja, det ville måske være lidt dumt, men hvis vi nu spiller et, og så kan vi spille den, og så kan der bare komme håb på. Så nu siger vi her, vi vil gerne gå efter den hernede, så vi skal have noget af adelen, skal vi gerne. Det er på den dominerende side, så tager vi den her, og så konverterer vi den, og så rykker den en længere op her, og vi kommer til en af dem her. Sådan der. Godt, men vi har det der lige klar til at slå til lige om et øjeblik. Så er det protestanten. Kan vi gøre noget herop? Der er noget med at skifte og alt muligt. Det har vi simpelthen ikke noget som helst behov for. Så vi trækker bare et kort, og så håber vi det er bedre. Godt. Så er det katolikken hernede, der prøver at sige, se, vi kan... Den her, der kan vi konvertere på den svage side. Hvis vi nu... Jeg tror, vi starter med at trække 3 kort. Det er altid en god idé. Så vi trækker 3 kort, så har vi dem til næste gang. 3 kort, så har vi rigtig mange muligheder. Nu har vi 5 kort på den, så nu kan vi gøre alt muligt. Så er det protestantens tur. Den er meget interessant, den her. Det er noget med The Schmalkaldic League. Jeg ved ikke, det er der nok nogen, der kan udtale bedre end mig. Hvis man lægger det her foran sig, så kan man... trække et kort, hver gang der er nogen, der spiller et militærkort. Det er jo helt perfekt for protestanten. Det vil sige, at ud over alle de andre ting, der sker, når katolikken går i krig, så får vi lov til at trække et kort ekstra. Så det er jo bare helt perfekt. Det må være en anden form for protestantisk hær, der kan hjælpe os der. Nå,
skal vi se, hvad katolikken fik af gode kort. Se, de kunne godt være lidt bedre. Se, der er en masse sådan noget med skifte, og det har vi ikke så meget brug for lige nu, fordi den er så langt op, den kan. Men jeg tænker, nu har vi faktisk nu har vi to, der kan konvertere noget med adelen. Så nu tror jeg faktisk, vi går efter den her. Så nu lægger vi den her ned der, og så siger vi, der er kommet noget peasant war her. Det er så ikke et krigskort, men der kan vi konvertere et territorium til adelig. Og skubbe den en længere op mod adelig, så det spiller vi, og vi lægger den der, og så skubber den endnu længere op, men det kan den så ikke, så den er bare der. Nu er vi ved at få taget Vestfalen hernede. Så er det protestantens tur. Han har sådan nogle kedelige shift-kort her, som man ikke kan bruge til noget, så han trækker bare et kort mere. Og så, det var sådan et træk tre kort, det er jo lige, hvad vi har brug for. Og så er det nu katolikken. Han siger så, konverter, det er simpelthen Erasmus, der angriber Luther, og han siger, at han sørger sig for, at den adelige side, den bliver katolsk, så man kan konvertere her, og whoopty, så får katolikken erobret et område. Så det, vi kunne måske have haft gjort, det var, at vi kunne måske prøve at få den her token over, for ligesom at se, om vi kunne det, men det gjorde vi ikke. Så nu er den her katolsk, så den lægger vi herover. Sådan der. Godt. Nu skal vi trække en af de her korts. Ja, jeg tror, vi prøver den her med at se, om vi kan... Ah, okay, vores hånd er faktisk fyldt med... Nej, den er ikke fyldt. Der er tre kort i hånden. Jeg tror, vi tager den her og ser, hvad der står. Åh, William den første prins af Orange her, han tvinger nu modstanderen til at smide et kort. Sådan der. Så nu tvinger vi protestanten til at smide et kort. Nu ved katolikken jo ikke, at protestanten næsten kun har dårlige kort, så derfor så er det jo... Han smider bare den her ud. Sådan. Så gjorde det jo egentlig ikke så meget for ham, at det var sådan. Ja, så skal vi have vendt dem hernede. Og det er de sidste, og nu er alt i spil. Så lægger vi på her. Sådan og sådan der. Godt. Så er det protestantens tur. Og han kigger. Se, det han trækker op, det var at trække tre kort. Det er jo det, vi spiller lige med det samme, fordi vi har kun dårlige kort. Så 1, 2, 3. Så nu har vi masser af kort, og det er rigtig godt. Nå, tænker katolikken, hvad er næste plan? Vi har noget med at skifte, og så kan vi konvertere noget på den svage side. Og nu er alle de her jo åbnet op, så vi skal lige have nogle flere på her. Og der mangler lige en gul brik herover, så der tager jeg bare en grøn og lægger på. Hvilket får mig til at tro, at jeg har lavet en anden fejl, fordi jeg synes faktisk ikke, at det her det burde være muligt, at man mangler en gul brik. Det må jeg lige prøve at tjekke, så sætter jeg lige en markering derinde, hvis der er et eller andet, jeg har kludret i på undervejs. Nå, hvad kigger vi efter her? Vi har en masse shift, og dem kan vi jo smide, og så kan vi trække en, så kan vi trække nogle ekstra kort. Så jeg smider den her ud, og så får jeg lov til at trække to kort. Men nu var der kun et kort tilbage i min bunke, så derfor så tager jeg dem her, blander dem godt, og trækker et tilfældigt mere. Sådan der. Det var så katolikkens tur, og nu er det protestanten, og vi har jo fået en masse spændende ting herop, og der er en masse med at konvertere. Konvertere adel, konvertere bønder, konvertere alle neutrale territorier i Swabien. Og så prøver vi at se, hvor er Swabien? Det er hernede. Alle neutrale. Se, hvis vi nu lige gemmer den et øjeblik, og så overrasker vi. Så hvis vi nu gør sådan her, at vi starter med at konvertere, vi spiller den her, vi konverterer, på bundesiden et enkelt område, det er hernede, der, så tager vi den der, og så står der, vi skal trække et kort, så får vi et kort mere på hånden, det var sørme godt, ingen fatter mistanke her, så er det katolikken, som kommer til at vende det hele på hovedet, og hvad kunne han godt finde på at gøre? Han vil gerne, hvis vi nu tager, se, han har sådan et kort, hvor han kan gå i krig og konvertere to områder på den adelige side. Det vil sige, det kunne være her. Nej, den er meget rød derop. Det kunne være hernede to til adelige. Det kunne være dem. Jeg tror, hernede to til adelige på den adelige side. Så hvis vi nu bare spiller en, hvor vi konverterer et område til adeligt, men det skal være på den svage side. Lad os se en gang. Så kunne det være her, konverter 1, det er stadig ikke nok.
Jeg tror, han gør det, at han går efter det her område. Så han konverterer et på den svage side her til sådan der, til katolicisme her. Så vi tager en af dem og går, begynder at gå efter den der. Sådan der. Så er det protestantens tur. Og der havde vi jo en plan i skuffen, der hed, at vi kunne konvertere alle neutrale områder i Lower Sachsen og Swabien. Swabien er hernede. Lower Sachsen er jo væk, så den spiller vi, og alle neutrale områder bliver protestantiske. Det vil sige den, den og den. Og hov, den har jo power hernede, så det vil sige put up. Sådan der. Så bliver den, så bliver den protestantisk og kommer til at ligge herover i den protestantiske stak. Tillykke med det. Sådan der. Fint. Og så fordi det lykkes og erobre et område, så må de protestanten trække en, og så kunne det være, at vi skulle tage den her for eksempel og se, om vi kan få noget af den. Vi vender og kigger, hvad siger den. Det er Huldreich Zwinglig, jeg ved ikke, hvem det er, som fjerner alle tokens fra områder på den adelige side et sted. Så det vil sige, at vi kan simpelthen vi kan fjerne alle, de, alle dem, der er på den adelige side i et område. Og der er det jo helt oplagt, for det eneste sted, hvor det vil være godt for os, det her, så vi fjerner simpelthen den, vupti, væk af den. Øv, siger katolikken så. Men sådan er livet, og så er det katolikkens tur. Og han havde jo gang i det her med, at han kunne konvertere to i et område ved at gå i krig, men altså nu er det hele jo blevet lidt træls, fordi ja, spørgsmålet er, hvis vi nu kigger lidt på at få den her til at være det i stedet for. Jeg tror bare, vi gør det. Vi smider et kort ud og får lov til at trække to, fordi de er lidt, de er ikke så gode, de kort der. Sådan der. Så er det protestanten. Det går jo godt for protestanten. Nu kan vi konvertere noget på den adelige side og på bondesiden. Hvor skulle vi gøre det henne? Og skulle vi prøve at begynde at gå efter den der? Den ligger jo faktisk meget godt til. Så lad os tage den, konvertere på den adelige side og trække et kort. Så det gør vi. Vi konverterer her. Sådan der. Og så trækker vi et kort. Skal vi lige se, nu er stakken noget igennem, så vi skal blande og få os en ny stak her, vi kan tage fra. Godt, og så får vi lov til at få et kort mere. Sådan der. Det var protestanten, og nu er det katolikken. Hvad siger vi så? Er vi ved at have et område? Nej, vi fik to nye kort. Åh, det var faktisk rigtig gode kort, fordi det er nogen, der kan konvertere dels på den adelige side, og dels kan konvertere på den dominerende side. Så nu kan vi simpelthen gå rendyrke efter den her nede, medmindre vi skulle... Jo, lad os gøre det. Vi starter her med at sige, at vi vil gerne skifte til den dominerende side. Her der vil vi gerne konvertere et område, og det bliver selvfølgelig det her på den dominerende side. Sådan der. Så er det katolikkens tur. Vi vil jo gerne have gang i noget adeligt deroppe. Jo, vi har en her, Francis den første. Din fjende er min fjende, eller min fjendes fjende, osv. Og det han kan gøre, det er, at han kan konvertere på den dominerende side, en enkelt en, og så kan han skubbe den mod dominerende side. Så det var simpelthen her, bum, og den går endnu længere op, og endnu en gang, protestanterne kører bare rundt med de stakkels katolikker, og får endnu et område op under neglene her. Sådan der, og får lov til at tage en af de her, og nu tror jeg da næsten, vi tager sådan en her. For den fik jeg ikke blandet, så skal jeg lige blande den ordentligt. Ellers trak jeg bare den samme. Sådan der, det ved jeg ikke. Nu tager vi i hvert fald den her. Det var stadigvæk den samme. Det var Henrys divorce. Konverterer et område på den adelige side efter eget valg, og hvad har vi lyst til, hvor vi henne? Lad os se en gang, hvad siger vores kort. Vi kan, det er noget med nede på den her side. Den her, den er ved at være lidt sort, ikke? Men lad os se en gang. Lad os tage den her ned. Vi går lige efter nogle af dem her, så vi kommer til en her på den måde. Så er det katolikkens tur. Lad os se en gang, hvad han kan gøre. Han kan... ja. Nu kommer det jo. Yes. Det var det, vi havde forberedt os på. Nu kan vi diskarte to kort. Det var ellers nogle gode nogen, men nu smider vi dem. Vi diskarter to kort, spiller den her, går i krig, konverterer to områder på den adelige side. Det bliver de her to til vores, og så har vi erobret den her. Sådan der. Så fik
katolikkerne også lidt at gøre godt med, men det er jo krig, så protestanten... vi skal lige først, inden vi ruller med den, så skal vi lige vælge, vi tager denne her. Det var den, glemte jeg at blande. Vi tager den her. Vi tager noget med kortene. Det er spændende. Vi har ingen kort på hånden. Det kunne jo være, at det var en god en, vi fik ud af det. Og den hedder simpelthen bare træk et kort. Det var rigtig godt. Det var lige det, vi kunne bruge. Så nu har jeg fået et kort mere. Men fordi vi gik i krig, så får de jo lov til at rulle med krigerterningen. Det var en 6'er. Øv, siger protestanten. For 6'eren, det er te deum. Ingen effekt. Der sker ikke noget. Selvom at den katolske spiller er gået i krig. Men til gengæld så får protestanten jo lov til at trække et ekstra kort, fordi det er jo det her league gør. Så er det protestantens tur. Og protestanten kan konvertere et bundeside og har ellers bare nogle halvdårlige kort her. Bundeside, ja, men det er jo, det er jo... hold kæft, det går godt for protestanten her. Okay, apokalyptisme, ja. Konvertere et område på bøndernes side, et sted, og flyt magtbalancen mod bøndernes side. Så det vil sige, den der og den der, bum, så fik... Jeg tror faktisk, protestanterne vinder, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg tror næsten ikke, at ligegyldigt hvor mange katolikken får her, så er det for sent. Den kommer over der og får lov til at trække et kort. Vi kan tage den her. Dem har vi ikke prøvet. Lad os prøve at se, om vi kan få noget spændende ud af dem. Den siger, Affairs of the Placards, skift magtbalancen i en af dem her mod adeligheden. Og mod det adelige, det gør vi her, fordi det er jo der, hvor vi står stærkest. Men nu tænker jeg faktisk lige, at jeg vil prøve at tælle en gang og se, hvor mange point... Protestanten har, lad os se en gang, 7, 12, 17, 24, 29, 30 point, fordi der er en brik der, 30, og katolikken har 21, så der er 9 foran, og de her tilsammen giver 12, så det bliver godt nok snært, hvis... katolikken skal vinde her. Men lad os se, om det kan lykkes. Så nu er det katolikkens tur. Og der var et kort. Det var et meget godt kort. Den hedder træk tre kort. Så trækker vi tre kort. 1, 2, 3. Sådan der. Og så er det protestantens tur. Og nu er det jo sådan, hvis alt det der med at få den her token ind på et sted, for at se og for at få nogle ekstra point, det er lige meget. Det er en 7'er, og det er en 5'er, og jeg skal bare have en af dem som protestant. Så. Ja, der kom jeg så lige til at tage discardpejlen. Det var mig, der kludrede i det, den skal ligge herop. Det er i virkeligheden dem her, han har på hånden, protestanten. Så lad os kigge en gang. Hvad er der der? Det er noget med at skifte magtbalancen i nogle forskellige retninger. Det får protestanten ikke så meget ud af, så... Vi trækker et kort mere og håber, det bliver bedre. Og nu er det katolikken. Lad os se engang. Har vi overhovedet nogen mulighed for at gøre noget? Der er noget med at skifte. Der er noget med at konvertere et område til den adelige side. Lad os se engang. På den adelige side. Vi skal have dem begge to. Jeg vil lige så godt begynde at gå i gang. Jeg tror, jeg er nødt til simpelthen at trække nogle flere kort. Jeg er nødt til at have rigtig meget baghånden for at kunne... virkelig rulle hen over den der protestant. Så er det protestanten, der kigger. Han træk tre kort. Det var vist ikke så godt for katolikken, fordi nu sidder protestanten med 5 kort på hånden, og katolikken er ved at være lidt på spanden. Lad os se en gang. Okay, træk 2 kort og spil øjeblikkeligt det ene. Det er det, vi gør. Vi trækker et kort og trækker et kort. Og så skal vi vælge et af dem her. Lad os se en gang. Det her, det er måske det, vi har brug for. Schweizergarden. Men den venter vi lige med. Vi starter med at konvertere et område på den adelige side. Og så trække et kort. Så vi konverterer på den adelige side. Så konverterer vi den der. Og så trækker vi et kort mere. Sådan der. Nu ligger de der. Så kan vi lige blande den her. Nej, det gør vi ikke endnu. Sådan der. Så er det protestanten. Hvad har vi?
gode ting at arbejde med her. Der er noget med nogle shift, det er vi ikke så interesseret i lige på nuværende tidspunkt. Vi kan trække den her token ind, det er vi heller ikke så interesseret i. Vi kan konvertere et på kommende side. Det kunne vi gøre hernede måske, for eksempel. Det kunne, vi skal jo egentlig bare gå efter den her. Hvis vi bare går efter den her, ja. Så ja, der er selvfølgelig også den her træk to kort. Træk to kort og spil et af dem øjeblikkeligt. Det tror jeg faktisk bare, vi gør. Sådan der. Vi trækker to kort, så håber vi, nogle af dem er gode. Det er begge to, så nu må jeg konvertere på den adelige side. Ja. Vi kunne selvfølgelig gå all in og prøve at få fyldt helt op på de her. Lad os prøve at se, om ikke vi kan det. Vi spiller den her. Se, den her, den siger, konvertere adelig på den ene side og trække et kort. Men hvis vi gør det, så får vi mange kort på hånden, så det har vi ikke lyst til. Så den lader vi være at spille. Så spiller vi den her, konverterer et område på den adelige side og skift op imod den adelige side. Det er det, vi gør. Så vi konverterer den her og skubber den op imod den adelige side. Sådan der. Så er det katolikkens tur. Og der var noget med, at vi havde noget gang i noget krigskort her. Så det er jo bare helt perfekt. Vi kan konvertere to nede på det her område til vores side, hvis vi discarder to kort. Se, det der er lidt problemet, og det er fordi, jeg har prøvet det her spil nogle gange før, det er, at til sidst, så står man bare og kæmper rigtig, rigtig hårdt om det sidste kort, ligegyldigt hvad. Så derfor så er det utrolig godt at have sådan et krigskort som katolik i slutspillet, fordi så kan man nemlig lige tage to af dem, så det vil faktisk være bedre, hvis vi havde det senere. Men jeg har ikke flere kort tilbage herover, så det vil sige, at hvis jeg bruger den nu, så ryger den i discard pile, og så er den i spil med det samme igen. Så jeg tror faktisk, jeg vil gøre det. Jeg erklærer krig, spiller krig, og så discarder jeg de her to kort, og så sætter jeg de to på. Nej, jeg får den jo slet ikke endnu. Så er det jo lige meget. Er det så i virkeligheden dumt at gøre? Jeg tror faktisk, det er lidt dumt at gøre det så jeg venter lige. Ingen så, jeg gjorde det. Så skal vi... Ja, jeg kunne... Nej, jeg tror, jeg vil konvertere et adeligt område her. Nu konverterer jeg her til adeligt. Sådan der. Og så rykker den derop. Så nu ser det også ud, som om jeg går efter den her. Nå, så er det protestant... sådan der. Så er det protestantens tur. Hvad gør vi så her? Vi skal sådan set bare gå efter den her nede. Lad os se en gang. Konvertere et på den adelige side, og træk den i den retning, og træk et kort. Den tager vi. Så lægger vi den her ned. Sådan der. Og træk et kort. Sådan der. Perfekt. Se, nu ligger vi til protestanten hernede og klarer den her. Så nu er det katolikkens tur. Se, det er lidt farligt, fordi hvis han kan ligge en der, så har han faktisk vundet spillet. Hvis vi kan trække den her længere ned, det er vel i virkeligheden det, vi skal prøve at gøre. Jeg tror, vi prøver at køre. Den her skubber den en nedad. Det er jo desværre ikke nok. Men til gengæld må vi trække et kort. Så tager vi her. Og trækker et kort. Sådan der. Så langt, så godt. Så håber vi, at han ikke kan ligge på den. Og det, han trækker op, det er noget med at konvertere noget i nogle områder, vi slet ikke har. Konvertere et område nede på kommenders side. Nej. Han har ikke noget, der kan konvertere den ene protestanten, så det var jo faktisk lidt ærgerligt for ham. Men han kan selvfølgelig konvertere en enkelt hernede, og så trække et kort, sådan så at nu er kampen simpelthen i gang hernede. Der, sådan der. Og så får han lov til at trække et kort, og vi er ikke oppe på at have for mange. Nej, vi har kun fem, så det er ingen problem. Så er det katolikken. Se, det var lidt en streg i regningen, fordi hernede der kunne vi jo udøve noget krig, og så kunne vi have lavet to af dem om, men problemet er, at nu er der ligesom tre, man skal kæmpe om. Vi trækker den her ned i den her retning,
og få lov til at trække, skal vi passe på, og få lov til at trække et kort mere. Så nu skubber vi den bare ned. Så er det protestantens tur. Og hvad var det protestantens tur? Det var shift. Ja, det er en masse shift, som vi ikke kan bruge til noget. Og det vil sige, og en masse med at konvertere en masse neutrale. Så nu tror jeg faktisk bare, at vi trækker et kort op, for vi kan ikke bruge dem til noget. Og det er også sådan et shift. Det er jo helt forfærdeligt, det vi har gang i. Vi har haft alt for mange konvertering. Og nu har vi et kort for meget på hånden, så derfor skal vi smide et af dem, og vi smider det her ud. Så er det katolikkens tur. Og hvad gør han her? Konverter et område på den ikke dominerende side. Det var ikke det, vi havde brug for. Konverter på bøndernes side og træk et kort. Det er simpelthen det, vi gør. Så vi konverterer her på bøndernes side. Det var den der. Og så trækker vi et kort, som vi så får op på hånden. Nu skal vi nok få den der nede, det tror jeg på. Så er det protestantens tur. Det er ikke noget, vi kan bruge til noget. Det er virkelig dårligt kort, han har nu. Vi kunne... Det... Jeg tror, vi gør det, at vi tager denne her, og så kan vi skifte til den underliggende side. To ryg ned. Der, sådan der. Nej, det er selvfølgelig dumt. Vi skal have tømt de her kort. Vi skal have brugt de her kort, så jeg trækker simpelthen bare et kort. Og så smider jeg det der kort ud, fordi nu er bunken klar til at blive vendt, og vi kan begynde at få nogle af de gode kort. Så er det katolikkens tur. Og nu kommer krigen. For nu spiller jeg den her. Smid den. Discard to kort. Hvad for nogle skal det være? Den der skal det være. Og den der. Vi discarder to kort. Erklærer krig. Og får lov til nu at sætte to områder på bøndernes side. Og den har vi. Så vi erobrer simpelthen det her område. Efter en lille krig, hvor vi har sendt Schweizergarden ned og angribet sådan der. Men fordi der har været krig, så må vi rulle. Og det vi ruller, det er 4 og 4. Det betyder, at englænderne blander sig, og man har lov til at trække et kort. Så nu får han et kort mere. Den kære protestant. Og han havde 5 i forvejen, så nu skal han discarde 1. Og han har jo så utrolig mange af de der shift. Så derfor så smider han bare den ud. Det andet, der sker, det er, fordi han har den liggende, når den anden erklærer krig, så må han trække et kort. Så han trækker et kort mere, og det var også et konverteringskort. Så nu begynder det at køre. Og så diskarder vi den sådan der. Han må trække et, hvor han, fordi han har erobret det, så han trækker et kort her. Den havde jeg glemt at blande. Eller også trækker jeg hele tiden, henvis det vores. Tager vi den, sådan der, og så ser vi, konverterer et område på den ikke dominerende side i en enkelt område, og det er jo så selvfølgelig hernede, der er kun et område tilbage der. Nå, det kan da godt være, at katolikkerne alligevel lykkes med at vinde. Lad os se, hvad der kommer til at ske. Nu er det protestantens tur. Konverterer et område på, på alle mulige forskellige sider, så jeg tænker, hvad er det, vi går efter her? Jeg tror, den er lidt farlig, fordi der er noget med krig, så kan han jo tage 2 hernede. Den har han godt nok lige brugt, men det kunne jo godt være, at han havde flere af dem. Det samme gælder selvfølgelig bare derop. Så spørgsmålet er, om vi ikke bare stille og roligt skal begynde at sige, vi konverterer nu den her til vores farve og trækker et kort. Og så er det katolikken, og han har konverteret et område hernede på den svage side til min. Og skubbe den en dernede af. Men altså, det er måske lidt dumt at sidde her uden kort, så i virkeligheden så tror jeg, at jeg vil trække et kort, og så håbe, at det ikke går helt galt, for det er relativt sort deroppe. Så er det protestantens tur. Og det protestanten vil gøre, det er at... Ja, jeg tror faktisk... Nu har vi 2 kort, der kører hernede, så nu tror jeg faktisk, at vi vil begynde at
Den underliggende side, siger vi. Den underliggende side konverterer vi, så vi konverterer en sådan der på den her side, og så skubber vi den en derned. Ja, så er det katolikken. Okay, konverter på den dominante side, eller den, ja, den dominerende side. Lad os gøre det. Vi vil gerne heroppe på den adelige side. Så vi konverterer en her, sådan der. Og så skifter den en derop, og så er det protestanten. Og der siger vi konverterer hernede. Og skub den i den her retning. Og så er det katolikkens side. Og for nu ikke at trække det her langdrag, så spiller han den der. Så forsvinder den, og så rykker den den vej. Sådan der. Og så er det protestantens side. Han kan så konvertere hernede. Så han tager den der og må trække et kort. Jeg skal huske at smide den. Sådan der. Katolikken er nødt til at trække et kort. Så er det protestanten, der konverterer ingenting, fordi nu er de brugt. Så nu er han nødt til at trække et kort. Og nu vil jeg stoppe, fordi nu når vi faktisk ind til noget af det, som er lidt langtrukken i det her spil. Og det er det her med, at man ligger og kæmper om den sidste brik frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage. Så derfor, desværre, så lidt skuffende, ender det her med, at jeg ikke tager de sidste, og han er 4 point bagud i forhold til protestanten, og den, der vinder det her kort, har vundet spillet. Men det kan nemlig tage utrolig lang tid at ligge og kæmpe om det sidste område, og det er en af de ting, jeg lige kommer ind på, når jeg kommer med min vurdering af spillet til sidst. Håber, I synes, det var sjovt at se det her næsten til ende. Kig min vurderingsvideo lige om lidt. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej.